Glæd dig, for om lidt kommer Danmarks Underholdningsorkesters nye podcastserie, Beethoven med nye ører. Jeg var bare sådan, wow, det lyder sgu meget fedt. Her putter vi Beethoven i ørerne på en gæst, som du normalt ikke forbinder med klassisk musik. Man fik så mange billeder i hovedet og følte sig sådan meget fri, når man hører klassisk musik, så jeg kunne godt finde på at sætte Vivaldi på, og så ligesom lave sådan en slags performance i stuen, hvor jeg dansede de fire årstider. Ved siden af mig vil sidde Beethoven-ekspert Søren Schauser, og vi har blandt andet besøg af Burhan G. Det kan jeg bare huske, at der var noget, der sådan, det var ikke, må ligge i vores celler, altså det her musik, og det triggede noget i mig. Rosalinde Mønster, Umut Sakarya. Og så tænker man, Family Guy og klassisk musik, hvordan fanden hænger det sammen? Og Martin Thorborg, og sammen taler vi om deres oplevelser med Beethovens symfonier. Du kan finde os i iTunes, på Spotify og på Podimo, og hvor du ellers finder dine podcast. Vi håber, du vil lytte med.